Karl Johan Sølse, bor lidt nord for Randers, har en ejendom med 1300 hektar, lidt husdyr, slagtesvin, og vi kører selv vores gylle, og det er et alsidigt plantavl med korn og hvede, raps, rejgræs og lidt majs til en mælkeproducent. Jamen, vi jo startede med visurer i den her sæson. Fik det på i vinter og har en forventning om, at vi kan spare 20 kilo inden per hektar. I den her boks her, der er doseringsudstyret, og her er tanken. Og så er det monteret ind, så det fylder på op i trakten derop. Når vi fylder ind, så doserer den automatisk den mængde, vi har indstillet den til. Og så fylder vi den her op en gang om dagen, mens vi tanker traktoren med dieselolie. Ja, alle priser er eksponeret her den seneste tid, og hen over vinteren, der steg gødningen til det tredobbelte, og så må du jo til at se på, hvordan vi kunne få en bedre udnyttelse og spare på det kunstige gødning, og prøve at få en bedre udnyttelse af gylden, og det forventer vi at få ved visuren. Vi forventer at kan spare omkring 20 kilo inden, ved slangeudlægning ved brug af visurer. Vi har lavet et par parceller, hvor vi skal prøve at høste på, hvor vi vil prøve at spare de 20 kilo inden og se, om det er det eller mere. Det binder sig længere i gylden, så det mindre bliver udvasket, så der er mere tilgængeligt til afgrøden. Egentlig var det tænkt til majs nedfældning af gylde, fordi majsen har en sen starter, og majsen har sen brug for kvælstoffen, og det er umuligt at køre i majsene og udbringe det hen over vækstsæsonen. Så derfor vil vi gerne have en sen virkning, og det mener vi, vi får med visurer. Men nu har vi det på, og kvælstofpriserne er steget endnu mere end siden vinter. Så nu kører vi med det konsekvent i alle afgrøder for at få en bedre virkning af gylden og kvælstoffet. Udover besparelsen på kvælstof i kroner og øre, så er der også en CO2-besparelse ved, at man ikke skal bruge så meget kunstgødning. Det er et skridt på vejen mod de 2030 mål, vi er blevet pålagt, om at vi ikke skal med CO2-besparelse. Og det er jo også godt for miljøet, at man bruger de ressourcer, der nu engang er, og de ikke bliver udvasket. Når vi fodrer kornet op igennem grisene, så er kornet ikke så CO2-belastet, derfor vil kødet ikke være så CO2-belastet i produktionen af grisene. Det er jo et stort mål i sig selv. BASF. We create chemistry.